Okay, så der er ikke været en voldtægt. Så der er ikke været voldtægt. Nej, det er også det jeg sagde i går, for jeg har ikke jeg snitter måske lige hendes bryst eller et eller andet, ikke? Men det er jo ikke, jeg sidder ikke og rører ved dem, ikke? Nej, det er altid tage en tagpige på brysterne. Sådan, helt sikkert. Nu må man også lige trække luft ind.